projekt, det går ud på at skabe opmærksomhed omkring det at gå på efterskole. Det, der så foregår her nu, det er, at vi har stillet op med noget musik og noget dans og noget kunst for ligesom at skabe opmærksomhed på det med kreativitet. Så har vi været rundt og delt flyers ud.